forudsigelse, det er, at strengteorien, og det er den form, der hedder superstrengteorien, det er den realistiske strengteori. Der er også en bosonisk strengteori og sådan noget, men den er ikke god, for den har partikler, der løber hurtigere end lyset. Det skal vi. Vi skal bruge superstrengteorien. Og superstrengteorien forudsiger så, at antallet af dimensioner i rummet er 9, og antallet af, så er der en tid, tidsdimension, og det betyder, at der bliver 10 dimensioner i alt. Og nu skal jeg måske lige være sikker på, at vi alle sammen ved, hvor mange dimensioner vi har i rummet i dag. Eller altså eksperimentelt til syneladende. Det kan godt være, at det rigtige tal er 9, men altså det kræver så en bortforklaring. Fordi hvis man spørger eksperimentelt, så vil man finde ud af, at antallet af dimensioner er 3. Fordi der skal 3 koordinater til at angive et punkt. Der skal højden og længdegrad og breddegrad. Og det vil svare til, at der er 3 retninger i tal til højden op ned til længdegraden øst-vest og til breddegraden nord-syd. Og dem er der altså 3 af, og derfor vil vi sige, at vi ved godt, at der skal være 3 dimensioner. Og hvis man nu var lidt ondskabsfuld over for strengteorien, så ville man sige, at det var værst for strengteorien, den forudsiger 9, så er den strengteori død. Men det skal man jo ikke gøre, fordi der har været en stor industri i at finde ud af, hvordan sådan nogle strengteori-effekter kan forsvinde, eller sådan nogle ekstra dimensioner kan blive krøllet sammen, eller vi sidder på en såkaldt membran, eller sådan noget, og det kan så holde os fra at gøre det. Altså, hvis vi for eksempel forestillede os, at vi var et lille dyr, der kravlede rundt på sådan en transparent her, og ikke kunne komme ud, kun kunne gå der, og så målte geometrien derinde, og fandt ud af, hvordan det var at leve derinde, og så ville vi så regne ud, ja, der er 2 dimensioner, og hvis så nogen stod og fortalte, jamen, jeg har en teori om, at vi kan gå ud af denne her verden i en tværgående retning, det gør vi bare ikke, fordi vi sidder fast i nogle små strenge, der er bundet fast i denne her, det gør vi ikke i praksis, men der er sådan en teori, at det skal være sådan. Så ville vi sige, at det er værst for teorien, for det har vi ikke hørt, det har vi ikke fundet ud af ellers. Så det kunne bortforklares, at der er ekstra dimensioner. Og dem kalder man, når det er på den måde her, så kalder man det en bredde. Og det er meget interessant, at der i strengteorierne faktisk er sådan nogle bredder. Så det er faktisk en meget typisk måde, det kunne ske på. Man kunne også tænke sig sådan groft, at disse her ekstra dimensioner blev krøllet sammen. Og der kunne man måske tænke sig, hvis nu jeg havde, nu i stedet for at antage, at det er en bredde, så er det bare et rum. Og så på en eller anden måde får jeg krøllet det sammen, sådan så det bliver sådan her. Hvis jeg så er meget tyk eller har store fluktuationer på grund af kvantemekanik og sådan noget, så kunne det være, at jeg ikke opdagede, at der var en dimension ekstra der, men så ville jeg sige, ja, den er endimensional, fordi jeg kan kun stort set bevæge mig her, fordi jeg aldrig rigtig kunne finde ud af, hvor jeg var i den ekstra dimension. Og så havde man krøllet en ekstra dimension sammen, og det kunne man også få. Der er mange måder at komme af med overflødige dimensioner på, og dermed få strengteorien til at virke, så det kan godt være, den virker. Og det er jo selvfølgelig meget interessant, at om den nu virker eller ikke virker. Fordi hvis den virker, så skal vi jo simpelthen bestå af disse her strenge, og det ville være særdeles interessant, så havde vi den, så kunne vi bruge hele strengteorien, som er meget udviklet i mange henseender, og så ville vi kende naturlovene, og den er meget god for at få naturen. Eller få, den vil være meget god til at regne på, selvom vi skal have lidt små hjælpeting med, hvordan de her er krøllet sammen og sådan noget, men det kunne man måske gøre. Og nu er det jo så vigtigt, altså, hvordan kunne man håbe på at se noget ved LHC, som nogle af jer sikkert har hørt om, men ellers lad mig igen gentage, at der er en stor accelerator, og her sidder altså John, som har
har måske... Nej, det var ikke dig, der fortalte om det. Nej. Men som arbejder der, i hvert fald. Og denne LHC, det står for Large Hadron Collider. Så... LHC. Large er selvfølgelig bare stor. Hadron er en slags partikler, hvortil for eksempel fotonen hører, og collider betyder bare, at de støder sammen. Og lige udenfor kan I se, at der faktisk kommer billeder på væggen af det gamle af bygningen her, hvor I kan se fra et måleinstrument nede i LHC-tunnelen, så når der kommer partikler gennem den tæller der, så kommer det efter nogle manipulationer elektronisk, som gør, at det er værd at se på. Så kommer der ud sådan nogle spor af partikler, der er gået igennem en af tællerne dernede. Og det vil altså sige, at I kan se, hvad der sker, men man skal selvfølgelig have meget mere data end lige den tæller, for rigtigt at finde ud af, hvad det var, der skete. Men det er dernede, det sker. Kan man nu dernede finde ud af, om for eksempel strengteorien er rigtig? Og der er en meget vigtig for det formål forudsigelse stort set af strengteorien. Den med dimensionerne var jo ikke som den helt store støtte. Den skulle bortforklares, men så kan den måske passe alligevel. Men der er så det element i det, som hedder superstreng. Og det betyder, at der er en særlig symmetri af naturlovene, hvis strengen er rigtig. Og nu havde jeg egentlig lovet at fortælle jer om symmetrier. Så jeg har egentlig en forpligtelse til at fortælle jer om naturlovenes symmetrier. Og en af dem er denne her ret indviklede supersymmetri. Og den er indviklet, fordi den laver en relation mellem partikler af forskellig slags. For eksempel, så har vi allerede set elektronen, det var den, der gik rundt om atomkernen. Og svarende til det, den tilhører en slags partikel, der hedder fermioner, og hvis I havde rigtig husket, så jeg skelnede mellem to grupper, og bosonerne var dem, man kunne lave laser for. Så der har vi altså nogen, man kan lave laser for, bringes i familie med nogen, man ikke kan lave laser for. Og man kan ikke lave laser for elektronen, men så kan man for dens partner, som skal opføre sig analogt og være en slags symmetrisk til elektronen. Man bruger i fysikken meget abstrakte symmetrier, men nu for ikke at afbryde her, så vil jeg så sige, at man har så en relation om, at hvis der eksisterer en elektron, så bør der eksistere en selektron med tilsvarende egenskaber. Og hvis man virkelig tager den der supersymmetri alvorligt, det vil sige, hvis man ikke bryder den, så skal man have en selektron med samme elektriske ladning som elektronen og samme masse. Samme elektriske ladning, det er ok, men hvis den også har samme masse, så ved vi allerede, der findes ingen selektron. For det behøver vi ikke engang LHC til at se, for hvis den havde samme masse som elektronen, så ville vi have set den med meget tidligere eksperimenter, og vi ville vide, at elektronen ikke eksisterer, og dermed ville vi vide, at hvis vi antager, at den virkelig skal have samme masse, så er teorien, superstrengteorien, hvis den gav det, den er stendød. Men nu er det jo sådan med sådan teorier, at man giver dem små krykker og finder på forskellige måder at redde den på. Og det betyder, at man udvikler teorien og forstår, at der er muligheder for, at det slet ikke går sådan, som det naivt ville gå. Og så kan det passe bedre, fordi det er jo ikke garanteret, at det går sådan, som det naivt går. Så det kan meget let være, at der er noget, en effekt, der giver elektronen en højere masse end elektronen. Og måske så høj, så vi lige netop...